Handelsskoleelever var i dag på gaden for at vise deres utilfredshed. Høje klassekvotienter og undervisningstimer uden underviser er blevet for meget. Undervisningsministeren skal nu betale. Så husk at sige, at, er der flere af dem, eller? At de skal tænke på os, at de skal støtte os. Handelsskoleeleverne fra IBC i Aabenraa var i dag ude for at gøre opmærksomme på sig selv. I dag blev kampagnen Årets bedste julegave nemlig skudt i gang. Vi vil gerne have det, han har lovet os nu. Hvad er det nu, han har lovet? Han har lovet os de 5.000 per elev per år, for det mangler vi. Per elev? Ja, vi mangler dem. Årets bedste julegave skal komme fra undervisningsminister Bertel Haarder, og den skal bestå af flere penge. Når inventaret er dårligt, får vi ondt i ryggen, og når luften er dårlig, og der ikke er god ventilation, så får vi det skidt. Og eleverne mener, at Bertel Haarder allerede har lovet dem pengene. Bertel, man skal holde, hvad man lover. Vi vil gerne have vores penge. Og eleverne håber snart at få et møde med undervisningsminister Bertel Haarder.